Grafisk Værksted Silkeborg er en kultur, der bygger på at bevare, udbygge og udfordre kunstfaglige værktøjer og metoder. En lang og lokalhistorisk tradition for at kunne udtrykke sig personligt i et grafisk æstetisk sprog er vores fundament. En stor del af både værktøjer og metoder er klassisk, men resultatet af de enkelte arbejder kommer fra nutidige mennesker i en moderne, meget sammensat verden. Vi er heldigvis ikke et segment. Vi er meget forskellige i alder og personlige målsætninger. Det vi gør, det vi arbejder med, gør vi hver for sig. Sammen. Og det er den dynamik, der stadigvæk er motoren i vores forening efter 43 år. En dynamik, der samler os i foreningsarbejde og samtidig individualiserer os i håbet om at kunne se og genkende af andre. Man arbejder bevidst, når man har med kunst at gøre. Da enten man er udøver eller i ansat. At beherske de grafiske processer fordrer, at man har en bevidsthed og en viden om værktøjs og materiales virkemåder. At arbejde med kunst er som at stå på kanten af floden, helt ude på kanten, vippende mellem det sikre og det altid forandrende strøm, og den altid forandrende strøm. Vi kan vælge at blive stående og sikre os fast grund under fødderne, eller lade os føre med vandet, og det er altid forandret. Og det er jo netop forudsætningen for at arbejde med at være i kunstnerisk, proces. At stille sig åben over for det, der opstår i konfrontationen med materialet, og se, hvor det hører hen. For det er usikkerheden, modstanden, og det er bevæge sig ud på dybt vand, der kan føre til kunstværket, der viser, hvem vi er, og dermed genkender vi os selv og spejler os i hinanden. Vi har forskellige værker. Morten vil præsentere sit værk dermed. Bente vil sige noget om fællesværket her med på. Og Søren har jo snakket med dig ude med sit verdensskabelsesagt. Jeg må lige sige, at der er et lydværk i baggrunden, som er lavet af Andreas Svanholm Amundsen, og som hedder Historie om historie fra flodens kant. Men ellers, værsgo, udstillingen er jeres. Det, der jo er meningen med den, er jo at prøve at associere en stor energi, hvor vi starter ved kilden og ender ved flodens udspring ud i havet. Og det, der så gør forskellen fra floden til livet, er jo, at livet er uendt og starter forfra gennem vores børn. Så de kommer op her igen, og vi andre lige forsvundet på den her side. Fint. Den uendelige flod går jo sådan set videre over i vores fælles værk, hvor vi har været ni grafikere ud af de 13 udstillere, der har været med til at trykke på den. Og som den, der havde ideen til det, så tænkte jeg, at jeg er ny i grafisk værksted. Jeg har brug for at lære de andre at kende. Hvordan kan jeg komme det til det? Og det kan sådan et fælles værk jo komme til, fordi at, vi skal mødes en aften, og vi skal trykke fantasifuldt og farver. Forskellige trykketeknikker. Det var helt frit. Man må komme med kartofler og trykke ned. Man kunne trykke med planter ned fra floden eller gudenåen. Man kunne komme med sin linoleumstryk, eller hvad man nu havde. 3D-print og hvad der ellers er kommet på. Og jeg håber, at I kan se, at det har været en sprudlende proces.
På Instagram, der ligger der nogle små videoklip, så man kan se processen. Er det ikke rigtigt, Morten? Jo, og der kan I gå ind og kigge på Grafisk Værksted Silkeborgs side. Og vi har jo været så privilegeret, at vi har nogle sofaer, så I kan flytte jer sådan hen og se næste sekvens. Og hvad er blodets kant? Det er Rikke Kiel, der fik ideen. Hun står der. Og det er jo fordi, vi bor jo alle sammen her i området, og alle sammen har et forhold til Gudenåen, og hele Gudenåens historie, og det med Drevsen og papirfabrikken, og måske har vi alle sammen været nede og bade i den, måske har vi alle sammen været på kanotur, måske har vi alle sammen bare været i nærheden af den. Så jeg håber, I får en idé om, hvad det er, I har med. Nu står Henrik og filmer det her, men ellers så har han jo taget fat i nogle af de der små vemmelige væsener, der kommer og har ikke nogen fjender. Det er fuglekræft, som I kan finde hernede, og så er der nogle muslinger, som også forvirrer sig helt vanvittigt. Det kan I også se hernede, vandre muslinger. Men jeg håber, I kan, om I er kreative selv eller ej, men i hvert fald så kan I få sat nogle tanker og nogle følelser i gang med at se på vores fælles værk.